Og velkommen til mit fyrværkeri V2, fordi kunne jeg først få det sidste her den 27. Og jeg har kun fået noget af det. Jeg har ikke lige været ude og hente det hele, men jeg har hentet noget af det. Så her er der 2 lumberjacks. Det er A og B, så de skal skydes af lige efter hinanden. Og så har vi Patriot, det samme, A og B. Lidt ligesom mine bilkabatterier, som I kan se i tidligere video. Så det er spændende. Jeg synes i hvert fald, de så fede ud på videoen. Jeg kan sige, at kasserne ser ret fede ud, så det er meget fedt. Lad os prøve det, og så må vi se, om det er noget værd. Det skal det sgu nok være. Ellers vil det ikke slå til den pris heller. Videomæssigt, så synes jeg også, det så rigtig fint ud. Så fik jeg en gratis raket med, fordi jeg sagde, at jeg kom helt fra Esbjerg. Den lå helt oppe i Filskov, hvilket ligger nordpå. En times kørsel herfra, cirka. Så fik jeg den her med. Gratis, sagde han, det er kørselspenge. Ja. Tak, jeg havde heller ikke sådan set forventet at få en, men alligevel kørselspenge. Det var nogle dyre kørselspenge, så. Skal vi se, 39,5 gram. Og så kalder de den sidste. Så jeg stopper. Ja. Yeah. Nu må vi se. Jeg har ikke prøvet den før. Jeg ved ikke, hvad det er. De havde alt muligt deroppe. Royal og J-Fireworks og... Jamen, hvad fanden havde de næsten ikke? De havde mere. Jeg ved ikke engang, hvad det var. Jeg tror, det var noget DPA eller andet, de havde deroppe. Men det her, det er i hvert fald første del. Der kommer lige... jeg skal lige have mit AFAC fundet frem. Det vil jeg godt have med i den samme video. Der er ikke nogen grund til at have det splittet op i 2. Så det kan vi lige godt. Ja, vi switcher lige. Kom igen. Jeg har taget mit AFAC ind i gangen. Hvilket egentlig er lidt dumt måske. For jeg skal alligevel have det med ud igen. I hvert fald den ene af de store. Og så de 4 små op i kassen over. Fordi vi skal jo affyre vores 1000 subs, motherfuckers. Yes, 300 skud. Ekstra hype. Jeg er meget spændt på det her batteri. Nu må vi lige se, hvad det bliver for noget. Skal vi lige se her. 300 skud i hvert fald. Og der er 1944 gram i sådan en base her. Yes. Og så står der 2 kilo krudt. Det er sgu da fake news. Whatever. Så har vi en mere af dem selvfølgelig. Den er så til nytårsaften. Men vi har en, og den er med 100p til i aften den 27. Så den kan I roligt være spændt på. Fordi vi har fået 1000 subs. Og så har vi de 4 her. Nu skal de... nu så jeg ikke min kniv med ned. Men det er altså testvideo så. De her 4. Så, nu fik vi dem ud. Der er 4 vinkelbatterier. De er alle sammen til test. Og jeg kan ikke se forskel, for der er 25 skud i dem alle. Umiddelbart. Og det ser ud til, at de alle sammen hedder ALB 100. Ikke at det burde gøre nogen forskel. Hvad står der her? 245 gram. Og 195 gram, så de er ikke ens i hvert fald. Og 195 gram. Og der står også 245 gram. Så vi har 2 batterier med 245 og 2 med 195. Lad os se, hvad det er for noget. Nu må vi se. Jeg har ikke prøvet det. Så let's go. Yes. Se senere til en V3 på mit fyrværkeri og 100 subs videoer og testvideoer og så videre. Og så en demo aften hos Bjørn K. Og måske en indkøbsvideo mere hos Royal Fireworks. Må vi lige se. Yes, vi ses. Hej.